Efter et 5 timer langt møde i udenrigspolitisk nævn for at finde fælles fodslag om situationen i Syrien, fik udenrigsminister Villy Søvndal officielt opbakning til at kunne yde politisk og moralsk støtte, hvis for eksempel USA angriber Syrien, også uden om FN. Når FN-sporet er blokeret, hvis dokumentationen for de kemiske våben er tydelig nok, så kan verden ikke bare kigge på. Venstre havde dog håbet, at politisk opbakning også betød, at Danmark skal bidrage i militær aktion. Hos os er en politisk opbakning jo udtryk for commitment. Altså det er jo et udtryk for, at man skiber sig holdningsmæssigt, moralsk ind i et projekt. Det vil sige, at i det ligger jo også en parathed til, at hvis der skal tages et næste skridt, så står man også til rådighed. Men det er der altså endnu ikke taget stilling til. Det her, det handler udelukkende om, hvorvidt vi i en situation, hvor der kommer et svar fra vores allierede, skal bakke op. Vennerne her, der har syrisk baggrund, følger også sagen tæt. Der går nok ikke lang tid før, at styret vælter. Og her diskuteres det også, hvad der er det rigtige for politikerne at gøre. Hvis du skulle have gribet ind i Syrien, så skulle du have gjort det måske, da der allerede døde 20.000 eller... Ja, eller før der er nogen, der døde overhovedet, ja. Det er da heller ikke alle partier på Christiansborg, der er enige i flertallets beslutning om at gå uden om FN. Jeg er meget, meget trist over, at politisk flertal vil bakke politisk op. Regeringen ved jo ikke, hvad der skal ske, og jeg tror heller ikke, at de allierede er rigtig klar over det nu. Vennerne her håber nu bare, at der snart kommer en endelig afklaring. Der er ingen tvivl om, at der skal være håb. De må finde det et eller andet sted. Det er ikke andet for.